Jeg hedder Laurits. Jeg går på Sydskolen afdeling Asnæs, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Det er flot, Gustav. Det er da ikke endnu. Skal det ikke være med? Jeg er også med. Det er fandme meget. Det er så stærkt. Ej, der så. Jeg har faktisk min svar. Ja, så er det den her. Det er fisken, der trækker sådan der. Og det er... Kan man bort den derude? Ja, kan man bort den derude?